Come on, YouTube! Go! Mark YouTube! Det er for mig, ikke også? Ja. Skal lige lidt ned, så siger vi... Come on, YouTube! Velkommen til den danske brumbasse. Booyah! I dag... Hvilket er i dag. En skønner dag. En lækker dag. En fantastisk dag. En af de specielle dage, hvor Brian han skal opleve noget specielt. Det er rigtigt! Jeg har lige noget energi, jeg skal have med. Når jeg så har det ude af systemet, så skal du høre her. Jeg skal ned til Aarhus. Hvad skal jeg ned i Aarhus? Det får du da se. Men for mig, der bliver det specielt banebrydende, nyt og sygt interessant. Jeg kan faktisk ikke vente, så lad os hellere komme afsted. Sådan noget, som jeg tager til Aarhus efter som i dag, kan jeg blive helt ekstatisk over. Sådan helt elektronisk. Helt... Wow! Det var en af de ting, jeg søgte efter bare et halvt år på den anden kanal, som jeg synes er helt eminent, når det kan lade sig gøre. Og det er rigtigt, men lad os nu komme afsted. Selvom jeg synes, det er fantastisk, så synes jeg jo så også, det er frustrerende. Fordi det første nu, jeg finder det efter at have åbnet en dansk kanal, efter at have været i gang i cirka 2 år over på den anden. Så det her er altså lidt frustrerende, men det er jo fedt. Jeg er stadigvæk glad. Stadigvæk, yeah, hej, pak bilen. Sko på, ud af døren. Yeah. Og hvordan det her helt præcis skete, kan jeg faktisk ikke engang huske. Hvilket gør det helt lidt mærkeligt. Fordi når der sker noget godt, plejer man altid at huske det, ikke? Nå, men det var fordi, jeg gjorde sådan, der skete det var. Det kan jeg så ikke, desværre. Og når man søger så længe efter noget, så er det bare fedt, når det endelig sker. Så jeg synes jo bare, det er underligt følelse ind i kroppen. Og kan ikke rigtig finde ud af at putte ord på den, og kan ikke finde ud af at putte plads et sted på den heller. Men at det er fedt, det havde man blevet enig med mig selv om, at det er. Og tanken bag er mere og mere interesseret i at se, hvad det egentlig kan ende ud i. Det synes jeg også er rigtig interessant, hvilket er en masse forpulet mange muligheder for mig i forhold til optagelse og udfoldelse og udvidelse af det, jeg gerne vil med det og YouTube. Jeg beklager selvfølgelig meget, hvis det er, at I skal døje med sollys og alt sådan noget. Men jeres solbriller ligger om bag. Det er godt nok kede. Men lad os så komme afsted. Aarhus! Retter sig Viby. Here we come! Så på med brilleglassen, og så ruller vi. Kom med mig. Jeg skal vise dig bare til en solskins. Og lige nu med vores kurs lagt mod Viby, vil jeg faktisk bare sige, at vi er i knaldhamrende god tid. Vi plejer altid at være bagefter. Vi er foran på tidsskemaet med 9 minutter. Møder vi så en trafikprop, så er de jo selvfølgelig slugt. Det er udmærket godt klar, men jeg satte et kvarter ekstra af til køreturen, så jeg tænker og håber, så sus mig da godt nok lige, at vi dækket ordentligt inden. Dækket ordentligt inden. Brian glemte så at smøre sin knor og sin øverste etage mad, det vi kalder fugtighedscreme. Ja! Brian lige blev overhalet af 3 BMW på stribe, og de lå klods i reven af hinanden. Det var faktisk lidt spas. Jeg har haft besiddet, jeg har haft Audi, jeg har haft Renault, jeg har haft VW, og jeg har haft... hvad var det, der var? Der var en her, den anden der også. Og jeg tænkte, det var faktisk en usædvanlig. Det er altså tydeligvis glemt. Men det sjoveste af det hele er, når jeg sidder og ikke kigger efter de her forblisterede nogen her. Uff, så er de der bare. Ui, er det blå. Hej, her er vi. What the what? E45, velkommen til. 30 km til Smilets by. Tydegående retning. Smilets by, grænsen. Den er inden for rækkevidde. Den er inden for en overskuelig fremtid. Det kan vi jo godt lide. Så vi tyrer bare den vej der. Og det er i sygeåren. Det er fint. Vi skal ned og have en ordentlig en på opleveren. For det er på vej ned for at gøre nu, har jeg aldrig prøvet før. Så det er lidt uover det sædvanlige, og det glæder jeg mig utrolig meget til. Ufattelig meget til. Det gør vi bare. Og det er ikke noget, det bare skal overstå sådan her, fordi det kommer højst sikkert til at tage nogle timer. Vi mig med et ego. Nej, det er faktisk ikke. Det er faktisk en anden person. Har planlagt at bruge så meget tid som overhovedet muligt, så derfor tager vi der tid ned. Finder et sted, hvor vi kan mødes for at spendere så meget tid sammen som overhovedet muligt. Forvent og dreje hinandens idéer og tanker osv. Fordi det er lidt spændende det her. Det er lidt spændende, det synes jeg faktisk. Det er lidt spændende, det er. Det er sådan lidt. Man kan godt blive sådan lidt høj. Man kan godt blive sådan lidt høj af det, kan jeg godt. Hey YouTube, velkommen til. Jeg har ikke lyst til at fortælle jer præcis, hvad det er for en restauration, vi skal ind på. For det er ikke en reklame. Der er intet, der er sponsoreret, der er intet, der har noget som helst med reklamer at gøre. Situationen er bare den, vi skulle bruge et sted, hvor vi kunne mødes, og vi skulle bruge et sted, hvor vi kunne mødes meget tidligt. Og det kan vi altså her. Og det er selvfølgelig lidt ikke irriteret over, fordi jeg kan godt lide det. Nogen vil måske mene, det er et mærkeligt sted at holde møde. Man er nødt til at tage de muligheder, vi har, og det er altså ikke bare alt, der er muligt at åbne her om søndagen klokken meget tidligt, hvor vi måske godt kunne tænke os at mødes, fordi jeg også har noget senere på dagen,
så som arbejde, jeg skal. Så derfor så holder jeg her med 20 minutter i overskud. Jeg sagde, at vi var i god tid. Jeg holder her, venter på en person. Hvad hedder den her person? Han hedder Martin. Ja, Martin. Skulle aldrig være ham, du stemte på, Brian? Jeg skulle faktisk. At jeg valgte også at sige, at jeg gerne vil samarbejde med ham, og jeg gerne vil stemme på ham og sådan noget. Jeg stemmer på ham, fordi jeg faktisk synes, han har noget godt, og jeg stemmer på ham, fordi jeg faktisk kan se en idé i det, han laver. Grunden til, at jeg gerne vil mødes med ham, det er, fordi jeg tror på, at vi kan bidrage hinanden med nogle forskellige ting og sager, og det gik faktisk ret hurtigt med at finde ud af det. Og jeg var på udkig efter nye YouTuber. Nogle af de her Supernova-medlemmer har stemt, for der var også nogen, der stemte anderledes, hvor jeg sad og tænkte, hvorfor djævlen stemte jeg ikke også på den person? For det var da godt nok lidt let og interessant, det den person stemte på. Lige der stemte personen på en rigtig, rigtig godt eksempel på en god YouTuber, en god blogger, en god et eller andet, som jeg egentlig har set et par gange. Og så er man lidt irriteret over, når man sidder bagefter og tænker, hvorfor stemte jeg først? Hvorfor sendte jeg min video ud som noget af det? Det skulle bare ud. Men det er det der med det der deadline-pjat, der jeg er ikke så god til at overskride den slags. Altså, en masse gode undskyldninger, jeg ved det godt. Men det har ikke noget med det at gøre. Jeg valgte også at stemme på dem, som jeg valgte at stemme på, fordi det var dem, jeg kunne finde, som passede til kategorien. Og dem, som jeg kendte og vidste, og ikke skulle ud og søge yderligere. Fordi jeg fandt jo en YouTuber, så som en, der var lige præcis tæt på de 20.000. Og det er jeg lidt ked af, at det ikke blev til ham. Men han kunne bare lade være med at have så travlt med at vokse. Nej, jeg synes stadigvæk, det er fedt. Stor fed like til dig, fordi du gør det så godt. Jeg tror, Martin, han vil gerne i kontakt med Brian. Ja, det er jo så tydeligvis ikke Martin, der vil i kontakt med mig, men en anden væsen. Hvilket også er et menneske, selvfølgelig. Der er godt mange papegøjer, eller kaniner, eller aber, eller andre dyr, der sådan lige kan bruge deres tommelfinger til at lige at sende en sms, eller beskede, eller en anden form for kontakt. Jeg sidder pt. Bare lige og venter. Og venter noget mere. Og vi venter noget mere. Og så venter vi noget mere. Det er det, jeg gør lige nu. Jeg har sådan en anden udgave. Og det er faktisk den, der egentlig startede hele med det her God Morgen YouTube. Hvor der er en skuespiller, der siger Good morning Vietnam! How is your window? How is your window today? If you have got a weather, open it. Ej, det er så forkert, Brian. Men det er sådan en eller anden stil. Jeg mener faktisk, det er platoon. Ej, ikke sikker. Så bare lad den ligge der. Men hele ideen i det her, det er faktisk, jeg vil sige God morgen, YouTube! Åh, hvor højt er vi i niveau overfor? Del, Brian, vi er højt op. Hvorfor tjekker du ikke sådan noget, før vi går i gang? Arh, jeg kan ikke med dig. Du er fyret. Prøv lige igen. Vi ses på turen. Neo.dk E45. Booyah. Har du været der før? Er der tårer nok? Jeg har sådan en underlig følelse ind i fornemmelsen. Jeg har en følelse. Og selvfølgelig skal du da med til Aarhus. Har du virkelig troet, jeg vil forlade dig her? Ha, glem det. Så er vi helt nede på 100 ISO. Det er så godt vejr i dag. Solen står bare så smukt lige deromme bagved. Så tager vi lige her. Faktisk lige bag mit hoved. Var du heldig? Der er sådan en forvokset blinder. Lad os lige prøve at se. Der var han. Og sådan væk igen. Lad os sige 7,1. Lad os prøve det. Afsted med os. Det er godt, der er ikke særlig meget lys på, men fuldstændig ligeglad. Lige om lidt, pum, så er solen frem igen. Og så får vi bare overexposed, og heller underexposed. I think that's better to be underexposed than overexposed. Good. Perhaps I can reach it and post. Nyt armbånd, der passer til mit ur. What? Ja, og armbånd, der passer til min anden armbånd. What? Ja. Det var lidt crazy. Men mit kommende armbånd er ikke kommet på plads endnu. Vi arbejder stadig på. I will make it up with you. Just be good to me. Gotta go. Got to me 45 driving to do. So I'll do that, dude. Going straight road with some curves on it. Besides that, going straight in that direction there. Going south. South. Yeah. Bare glem fjolleren. Jeg forsøger lige at holde sig vågen. Haha, fik ikke for mange timer i nat i søvn. Jeg ville gerne have haft det, men fik ikke. Så må vi se, om vi er det virkelig det, du sidder og laver på? Så du virkelig laver ør. Små, skjulte ør i. Så må vi jo se om ør. Jamen, så skal vi da lige rette op på det. Det gør vi lige. Crank up that ISO. 400, 500, 600, 640. That's a bit too much, I think it is. I go for 400. Alright. That's a bit too much. You got the sun straight behind me. How would I not know that? I don't know. That's so typical, Brian. It would be a bottle there. Perhaps I should just go get your sunglasses. That would help out a lot, I think. I suppose. Oh, you suppose so much. Now I just want to look
Så nu kører jeg engelsk åbenbart. What the hell? Starte bare lige op for sjov skyld, nærstrej på engelsk. Kan stadigvæk det her dansk her. Så hvis jeg så cranker op den nye så der, hvad sker der så? Får jeg så mere ud af billedet? Mere dybde? Nej, hvis jeg faktisk kører den ned, men så har I så også solen lige foran jer. Så finder vi sådan en midtvejspunkt der, hvor vi sådan kan se bygden bagved. Og vi kan se mit ansigt. Kan det bruges? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke kørt stærkt. Jeg er ikke over... Nej, det er ikke helt rigtigt. Jeg overtrådte faktisk grænserne. Hvornår gjorde jeg det? Det gjorde jeg i det tidspunkt, hvor jeg lige kom ned på E45. Så hakkede jeg bare til. Så fik den bare noget pedal. Så fik den bare ud af stepperen. Ja, det er fjolle. Det skal man ikke gøre. Det er det eneste tidspunkt. Resten af turen har jo sådan set været på skiltningens hastighed. Er det grunden til, at du stemte på ham? Ja, det var det faktisk. En af tingene. En af grundene. Ikke udelukkende.